Hej vloggen. Dag 3 på ski. Og det er mega fedt. Vejret er bedre end i går. Så er vi oppe i gondolen. Er det ikke rigtigt, Jonas? Det er vi. Det er vi i hvert fald. Jonas han er begyndt at ligne en skihopmand, der er skide god. Tyskere. Så sidder vi i liften, Jonas. Så skal det gå stærkt. Nice. Status. Jonas stod hjem. Jeg er alene. Prøv at finde de andre. Det går ikke særlig godt. Jeg har fået en lift for mig selv. Det skal jeg sgu ikke hver dag. Så det er måske meget godt. Jeg har fundet de andre. Så siger jeg, at jeg fryser rigtig meget. Og mine fingre de har brug for rusen. Den smager lidt af leverpostej der til sidst, så det er jo også rigtigt. Gør den det? Ja, det gør den. En god aroma, tror jeg. Ja, så thumbs up. Ja, enig. Hello guys, welcome back to Rune's Minecraft channel. We're back at it again. We're going down like this. Markus on the ski. He's looking like a big fat German. Jakob. Stående Jakob. Så er der sgu tisse på os for alle pengene her. 1, 2, 3, 4. Det er sådan, det skal være. Ja, har vi ikke? Jo. Ja, William, det må jeg gerne svare. Ja, der skal nok lige klippes lidt i det her. Der skal lige være lidt tankesid her. Men det har været en meget hyggelig dag. Jeg tror, jeg gerne vil sige, Mads, når du ser det her klip, og hvis jeg kan få min skistav tilbage inden da, så synes jeg, det er lidt træls. Og det var godt nok kort i off-pist. Kun skistav. Ja. Slut. Nu er den. Åh, det er sådan her i dag. Godmorgen, vloggen. Det er dag 4. I dag blev vi i Dorfgesteintur. Det er sgu da det. Det er dag, nej, det er dag 5. Ja, var det ikke? Det var dag 3 i går, så jeg til den. Det er dag 5. Og vi kørte til Dorfgestein. Udover Markus, fordi han glemte sig selv derhjemme. Så han får et godt eventyr. Lige så sidder vi i en god gammel lift. Den tager nok, jeg ved ikke, 20 minutter at komme op af, og der er plads til 4. Det bliver en god dag. Også det er godt. Hvordan er dit humør i dag?
Der er god sigtbarhed i dag. Ja. Hver gang han bliver spurgt om det, så bliver han lige til bedre humør. Er du glad? Er du glad i dag, Rune? Nej, var du glad nu? Aldrig været. Hvad nu? Gladere. Ja, nu er jeg. Nu er jeg blevet lidt skadet. Skimmer pæl mens, som man siger, ikke? Jeg er glad. Vi har fået nummer 1. Vi har fået nummer 2. Ah! It was at this moment that he knew. He fucked up. Banger i deres, hvor de har det allerældste bryggeri i deres. Hvor de har det allerhøjst beliggende hotel. Vi er fanget! Yes! Vi bliver nødt til at tænke positivt, og det er, at der er fantastisk god fuddersnæ. Yeah! Ja! Men man kan ikke se, hvor man kan. Lad os nu se, om vi overhovedet kommer hjem. Hvis I ser det her, så er vi hjemme. Så har vi det godt. Ja! Yeah! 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 Vi er faktisk fanget. Vi sidder fast. Nu, yeah. Vi er næsten ikke noget strøm på kameraet. Åh oh, nej. Så det kan godt være, at det ikke bliver det sidste. Så, Men vi har jo sådan set to batterier med. Med på turen? Ja, så om. Så kan det være, at vi skal nok filme lige til det sidste. Der er sne både op og ned. Ja. Og det er det kommer alle vejen fra. Der er ikke noget, der hedder pister mere. Det ja. Hedder bare hvid nu. Det hedder sne. Kæft. Overkom. Ja, det er nemlig det, vi gør. Åh oh, nej! Vi glemte Jakob! Ej, okay. Vi håber, du kommer godt hjem, Jakob. Vi ses nok til en god øl. Det gør. Tak for i dag. Ja. Prost. Du skal være små, du ikke går kold i hængen. Det bliver nok lidt senere af. De går end det plejer, men altså. Det er det bare lige meget, for vi skal da op på en 7 lige ned. Nu må vi se, om de andre de også kommer op. Vi fylder lidt på. Så kom vi godt op til toppen endelig efter en lille stopper på halvvejen på grund af noget lavineværk. Men nu har de sgu åbnet for det hele, så det går. Nu kan vi se, hvornår de andre vælger at komme op. Okay, så jeg spottede de andre. To vogne foran, og jeg lige skal se, om de kan fange dem. Ej, jeg ramte. Han er fandme bag mig. Det var vi har lidt længere. Jeg råbte lige på dig ned bunden af liften. Jeg har lige to lifte bag jer. Jamen, der sker jo det, at der er forfærdelig masse sne i dag. Det er rigtigt. Og det betyder jo, at det kan ske,
og selv den bedste, at man taber sine ski og ikke kan finde dem. Så er vi blevet væk fra de andre endnu en gang. Vi har faktisk vundet dem. Nå, jeg ved, hvor det er. Ja, de siger, vi ikke skal vente på dem. Nå, sådan det. Men ellers så er det jo... Ja, hammer sjovt i hvert fald, det er helt sikkert. Det er sjovt at køre i, det er det. Men dog sjov dag er vi så tilbage nu her på hotellet og ligger og slapper lidt af. Markus han blev væk som sædvanligt, i morges på rekordtid, kan man nærmest sige, den her gang. Men han blev så også fundet igen, og så blev det helt godt, ikke? Men i hvert fald, så er vi hjemme igen. Så er vi på indkøb. Morgenvloggen. I dag var det en tidlig dag. Selvom vi var på fest i går, så skulle man tidligt op. Selvfølgelig skulle man det. Jeg blev meget alene i dag, og det tror jeg godt lige, at det var heldigt at tage op alligevel. For gutterne, der ligger og sover, jeg tror sgu egentlig, at I kommer til at fortryde det lidt, for det her, det er godt nok perfekt. Det er det værd, vi har savnet, gutter. Så ærgerligt bærgerligt, Sunny Boy. Vi ses senere. Nu blev man genforenet med hjernen, som lige så længe, så er man fair nok. 3 timer senere, ikke? Feels boss. Yes, sir. Jonas, han vælger at være en svag pisser, og han vil gerne hjem tidligt. På den anden sidste ligesom dag. Ligesom alle andre også. Ligesom alle andre, det er faktisk lidt skuffende også. Så skud ud til alle dem, der var lidt der svage dårlige, i dag. Dårlige. Det var ikke særlig godt. Jeg bliver gal. Hej, blog. Nu den skulle lukkes. Kronepigen og mig, vi har lige været vidne til noget helt vildt, vildt. Det er sgu sådan, de har taget de der... Vi har taget de der stole ind dernede. Jeg vil gerne se, hvor de står. Noget andet, som var sådan lidt sjovt at prøve, det var jo også simpelthen at være de sidste på bjerge. Det var det, vi fik lov til at prøve i dag, fordi det simpelthen er så fresh. Vi tog ølkassen op, lige før den lukkede. Der var ikke mange tilbage på det her bjerge. Jamen, så gik der sgu lige en skidag mere. Den anden sidste, for at det ikke skal være løgn. Man går lidt over. Jamen, jeg kunne lige have brugt en uge mere, men altså... Nu gik den i hvert fald. I morgen er den sidste dag. Den skal nydes. Godmorgen, vloggen. Det er sidste dag. Så spørger man sig selv. Hey Mads, hvorfor er der ikke nogen skistøvler på? Nå ja, det blev stjålet over natten. Der kan man bare se. Det var sådan lidt træt, så nu er vi oppe og lege i dag. Det er ikke noget, jeg ved. Og så får vi sikkert en god dag alligevel. 2 nye skistøvler senere på nokken, så er vi sgu... Så er vi sgu alligevel afsted. Så.
Det gik jo alt sammen i sidste. Det er rigtig dejligt. Vi spiller helt væk. Stjernen og mig står helt heroppe på toppen af verden. Og rygtet går lidt på, at de andre gutter er på vej op i liften. Men nu må vi lige se, hvad der sker. Om vi kan få dem at se. Jo. Rigtig flot udsigt, by the way. Det ligner da vist, at rygtet taler sandt. Ja, det var så det. Vloggen. En uge senere, mange gode dage skiløb senere, så står vi her ved Kulst. På vej igen. Det har været godt. Det har været godt, det har det ikke. Hvad siger Rune? Siger ikke noget? Nej, okay. Din nok. Farvel. Eller, er det ikke nu? Jo, det er nu. Er det nu? Vi er færdige i branchen. Det er nu, det var slut. Slut. Det var nu, det var slut. Men det var også sjovt. Slut for denne æra. Tak for det. Det var sjovt. Skal vi så ikke også lige sige f***? Nej, det må vi ikke. Det er sindssygt. Der er bedre. Der kommer lige en dip ud. Ingen stjernekaster. Glem stjernekasterne. Lad være med at sætte med. Præcis. Vi takker og blokker. Det er Rune igen her, og jeg vil bare lige vise jer med lidt lys på her, hvad der sker. Mamma er ude i stopski. Så kigger vi her. Vi ser hele 1% strøm. Og jeg havde 100 i morges. Og så kommer der et lille fransk indslag. Je mange une baguette avec du fromage. Oui. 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 Ja. Ja. Kan du sige noget til vloggen? Hej, Blok. Vi har lige kørt på den længste pist i hele Afghanistan. Det er status. Det er udmærket.